Jeg hedder Jesper Brandt. Jeg har været i Antigua i 23 år og arbejder med customer engagement og er customer engagement manager. Min arbejdsdag er lidt forskellig fra dag til dag. Jeg kan aldrig sådan helt forudsige, hvad min dag den er, når jeg går på kontoret. Men når vi sådan kigger på, hvordan dagen så er gået, når vi er færdige, så er der rigtig mange ting, som har været nødt til lige at få prioritet før noget andet. Så derfor så, når jeg så kigger på, hvordan det ser ud, så kan det være, at jeg har været ude og hjælpe en kunde som konsulent. Det kan være, at jeg har hjulpet en af vores udviklere med at finde ud af, hvad vi skal have i den næste release af vores produkter. Og det kan også godt være, at jeg har siddet sammen med en sælger og for at afklare, hvad skal der egentlig være i en løsning til den her kunde. Og så har jeg jo mange gange også kundemøder, hvor jeg er ude ved kunderne og aftaler, hvad det er, vi gør i næste step med deres udvikling osv. Når jeg sammen med kunderne finder ud af, hvad det er for nogle ting, som de har behov for, så er det typisk, at de gerne vil optimere deres tilgang til, hvordan de arbejder. Det er at binde processerne sammen, så når man laver noget udvikling, så skal de informationer, som man har i udviklingen, gerne videre til resten af organisationen hos kunden. Og det betyder, at man skal lave masser af automatik, og man skal finde ud af, hvordan arbejder kunden sådan helt generelt. Og sammenholdt med det, så skal vi så finde de rigtige stykker software, der kan hjælpe kunderne til at håndtere de ting. Og der arbejder vi både med PLM, Fusion Lifecycle, med Wall, PDM, med Inventor og Fusion 360 i Cloud. Og der er rigtig, rigtig mange nye ting, som kommer de næste år, som kunderne kan være rigtig interesseret i. Hvis jeg sådan skal uddybe, hvad jeg bedst kan lide af de ting, som jeg laver, så er det at være ude med kunder og hjælpe vores kunder med at finde de rigtige værktøjer til at hjælpe dem med at blive bedre. Det er det fedeste.